Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg her sammen med Emilie, og vi skal lave en yoga challenge, fordi jeg har ramt 1000 abonnenter på YouTube. Tillykke! Tak! Men ja, vi skal filme en yoga challenge, fordi det synes jeg kunne være sjovt. Vi har bare googlet yoga poses for 20, og så tager vi bare nogle af dem, der kommer fra. Ja, så lad os bare så komme i gang med den her video. Vi laver nogle rimelig syge udfordringer, fordi det er jo en 1000 sub special, så vi skal lave et eller andet vildt, som vi sikkert ikke kan finde ud af. Men ja, vi starter med den her. Og jeg skal være den første. Kom så. Oh god. Hvordan fuck er det? Sådan der. Skal jeg bare lægge den? Nej! Hvad med den? Stå. Ja, den ikke. Nej, Nå, du skal stå. jeg skal sådan... Men jeg tror ikke, jeg er så lang, hvis jeg skal være lidt. Det var det, jeg. Du kan ikke. Okay, jeg skal bare... Det kan jeg godt. Jeg bare knække. Nej, jeg kan sagtens holde det. Det vil det gør ondt. Skal jeg først bare sådan lægge mig? Det kan du godt. Det Og så rejse mig op? Okay, det kan du klar. godt. Kom nu, okay, vi kan godt. En gang for alle. Hvis du bare holder fast. Det er virkelig forkert. Ja, og sådan der, og så op. Kom så. Ja, ej! Den der. Ja, vi kan med hende der. Okay. Okay, hvordan? Sådan her. Kan jeg overhovedet være? Ja, sådan her, ikke? Jeg skal bare. Jo. Ja! Nej, klar, du skal op på tæren. Oh. Ja! Vi gør det! Den der. Ja, den her. Den her, den kan vi godt. Det er ikke så svært. Det bliver som jeg gjorde med alle de andre, ikke? Vi skal have meget strakte ben. Jeg går bare tilbage. Prøv med det ene først. Jamen, jeg rykker bare tilbage. Sådan. Kan vi ikke prøve at holde os med den ene? Vi kan bare holde den her først. Og så... De dumper bare ned sådan der. Og det kommer så bare tilbage. Jeg vil ikke prøve sådan først sådan her. Og så får vi dem op. Så jeg vinder stræk allerede. Og nu Jeg kommer så langt ben. Jeg har hovedet med allerede stræk. bøj dem. Bøj dem. Jeg vil. Jeg vil også. Ja! Du skal strække benen. Ja! Vi ser sammen, det er lige meget. Problemet med det her er, at jeg er cirka 20 cm højere. Hvor er du? 1,55. Ja, okay, jeg er præcis 20 cm højere end hende. Så derfor er det lidt halvproblematisk. Jeg siger til det. Okay. Jeg har jo ikke plads til det her. Jeg må bare masse den i foden. Eller ind i væggen. Jeg kan ikke komme op sådan der. Hvem tror de, jeg er? Kan du overhovedet nå min arme? Nej. Jeg kan ikke nå. Au! Jeg slår. Jeg slår over. Ja, det er måske. Du skal komme langt op i numsen. Hvor skal jeg? Jamen, det er det. Nå, jeg skal have knæene. Ja. Så op. Skal jeg op? Ja, du skal jo op. Nå, jeg skal op. Mit hoved. Det er det. Sådan der. Og så skal jeg... Okay, nu er det næsten. Jeg har det i min hænder. Hænderne. Skal jeg gøre det? Vi har den ene. Jeg kan ikke nå. Det her, vi har den her. Der. Hvor er den? Det kan jeg ikke. Nej. Nej, vi skal tage den her. Det kan vi så godt, den er seksuelt svær. Ah. Ja, jo, kom nu. Jeg tror lidt, du er nødt til at være pigen, fordi jeg har lidt for lange ben. Så. Hvad sker der? Det går bare. Sådan der. Det tør jeg ikke, det her. Ja, jo, godt. Det behøver ikke holde. Okay, hvis du starter med at holde sådan her oppe, ikke? Og så... Det var virkelig langt. Det er faktisk sådan svært at holde for. Kom så, vi tror på det. Vi kan godt. Klar. Nej, men okay.
engang ordentligt op. Hvorfor kan vi? Hvorfor er det så svært? Når først har hovedet nede, så er det op igen. Det var det utroligt. Hvorfor kan jeg ikke det her? Jeg prøver ellers virkelig. Okay. Det hjælper heller ikke. Jeg kan ikke være med at grine. Hvis det skulle være stræk, så var jeg nødt til at gå tilbage. Ellers så var der ikke nok. Jeg tror altså ikke, min ben er strækt. Det er min krop. Jamen, det leger vi. Leger vi? Hvis vi havde været sammenlægt, ikke? Så tror jeg godt, vi kunne. Ja, men det er vi ikke. Ja, det siger vi ikke. Den der. Den burde vi godt kunne klare. Det ser så nemt ud, ikke? Og så Ja. selv prøver det så. Vi skal gerne være tæt på hinanden med benene jo. Men der er ikke plads til det. Hvor er du overhovedet henne? Og hvad skal man gøre med hovedet nu? Tilbage. Jeg fik min rygskubbræk. Min nakke. Det er nok det første, vi har klaret så hurtigt. Så vil du være mand eller dame? Manden. Okay. Jeg kan ikke det her. Det kan jeg ikke. Seriøst, det kan jeg ikke. Jamen, jeg kan ikke få mit hoved helt der med. Jamen, så bare tag det så langt, du kan. Nej, men det er sådan her til. Og sådan der, ja. Jeps. Det gør det med ryggen. Vi gjorde det. Godt så, det kan vi godt prøve at se, hvor freaking gigant jeg ser ud. Ja, det er jo smadret lidt. Når vi skal sådan sprede dagen lidt. Hvad var det? Det var brillerne. Brillerne? Hvilke briller? Din mors briller. Hvordan kunne de røgne? Hvorfor er det, vi skubber sådan til hinanden? Vores ben behøver ikke at være så tæt, det ved du godt, ikke? Prøv at se, de står ikke engang tæt på hinanden. Sådan her. Gør vi det? Ja. Tryk op. Jeg tror ikke, det var, jeg kan slippe. Jeg anstrenger mig overhovedet ikke. Okay, den her, vi tager den mest standard af dem alle sammen. Vi er også nødt til idræt, så det vil sige, at den er rigtig Har nem. vi det? Ja. Det er ikke engang tæt på hinanden. Jamen, det er jo igen det. Se, det er igen det med vores. Gud, vi gjorde til idræt. Yay! Du skal stræk. Ja, så lige bare af min. Nej. Ja, nej, men. Vi gjorde det. Vi skal stå i den russiske stol. Det er sgu da svært. Og det er sådan, Så fastholder. I kan ikke se, at vi holder, men det gør vi. Det gik ikke så godt. Måske skal man starte nedefra og gå op. Det gjorde vi også. Nej, vi gjorde det. Kan man bare så sådan her? Kan man ikke? Nej, jeg skulle ikke komme op sådan her. Jo, man kan. Nej, man kan nej. Hvordan vil du, hvis du kommer op nu? Er du klar? Emil, du er lidt dum, du er. Okay, vi er så starte op fra en helt. Nej, vi kan godt. Så sætter du bare din numse på min ryg. Du skulle have set det. Jeg så det sådan på skærmen. Og gør så op, Emil. Jeg kan ikke Stå med Okay. Det er fordi sådan der. Jeg står dernede. Åh, klar. En. Vores ben er med klangen op. Det er bare ikke godt. Det er det ikke. Lige så dårligt. Det er en hel del. Så skal du have nogle lige der. Ja. Ej. Du skal op med benene også, Emil. Nå. Kan vi lige holde i hænderne i stedet? Ja. Og så... Klar. Lige i hovedet. Okay, jeg kan godt lide sådan det med musik. Så løfter du benene. Det var min lår. Sorry. Jeg tror, det er fordi, du skal gøre det med min mave. Det vil være smart, at jeg bare kunne snakke ben fra starten af. Kan du falde ned nu? Nå, ja, det kan du ikke. Jo.
Så vi gjorde det. Jeg ved ikke det der. Det der. Ja. Er du syg i hovedet? Det kan vi godt. Kom. Kom så. Kom så. Jeg anbefaler jer lige til næste gang, når jeg skal lave yoga-challenge, ikke? Fordi jeg er større rum. Okay, godt så. Altså klar, hvad klarer du fylder i skærmen? Ja. Ja. Nå. Mit hoved er sådan presset mod sengen. Hvordan fanden gør man det her? Med vores meget ikke lige lange ben. Nej, jeg er ikke klar. Ja, altså. Mit ben kommer slet ikke lige op. Det var photoshoppet. Hvad laver du? Jeg kan ikke se noget. Det kan jeg altså ikke, du ved godt. Det er umuligt det her. Det er ikke sjovt. Ja, så det var alt for den her video. Jeg tror, det gik dårligere end forventet. Nej, det var vildt gode. Nå ja. Husk at tjekke Mies kanal ud. Den vil linke ned i beskrivelsesboksen, eller skal trykke på hendes ansigt. Så håber jeg, at I kan lide den, og tusind tak for de 1000 abonnenter. Det betyder sindssygt meget for mig, og jeg elsker jer alle sammen helt meget. Så ses vi i næste video. Hej hej. Hej hej.